Godmorgen. Klokken er 6. Jeg stod op så tidligt her midt i min sommerferie, fordi at jeg skal på mit studiejob. Så det er det, det skal handle om lige her. Vi har et fly på venstre side af vejen. Det er så lækkert. Men som studerende, så er man mega fattig. Så derfor har jeg lånt en bil. SU'en, det rækker næsten ikke. Så derfor er det skide vigtigt at få sig et studiejob, som man kan lave i sin fritid. Og ikke mindst i sin ferie, for at man har også meget ferie som studerende. Så man skal finde et studiejob. Og herover har vi det så. Dansk Ingeniør Service, eller på engelsk DIS. Innovative Engineering. Det, der er vigtigt ved et studiejob, det er, at det er studierelevant. Det skal give nogle penge selvfølgelig. Og så skal det også skabe nogle kontakter ud af erhvervslivet, så det er nemmere at finde et job senere hen, når man er færdig med sin uddannelse. Og det ser sgu ud til, at jeg er en af de første i dag. Sådan. Let the work begin.